Helikasen ligner DNA-strukturen op ved at bryde hydrogenbindingerne. Proteinerne sætter sig fast på DNA-strengene for at holde dem adskilt. Enzymet DNA-polymerase tiltrækker et nukleotid. Nukleotiden binder sig til basen adenin. Den nukleotidens base er thymin. Energi forbrændes i denne proces. Hver streng har en trimærkeende og femærkeende. For at DNA-polymerasen kan påbegynde DNA-syntesen kræves der tilværelsen af en primer. Det er en kort nukleotidsekvens, som kickstarter DNA-polymerasens arbejde. Enzymet polymase tilsætter en RNA-primer. DNA-polymerasens arbejde er at lave baseparing. DNA-polymerasen kan kun køre i en bestemt retning. Det er ikke noget problem på strengen med 3'er-retning, men på strengen med 5'er-retning bliver DNA-polymerasen nødt til at tage et stykke af gangen, og så hoppe længere tilbage igen og tage et nyt stykke. Først sættes en RNA-primer, hvorefter DNA-polymerasen kører fra primeren. 2 enzymer retter de små detaljer, hvor det ene enzym er ligase. På den måde danner DNA-polymerasen den spiralform, man kan se på billedet. I virkeligheden hopper DNA-polymerasen ikke tilbage, men danner i stedet for en spiralform. Det var det. Ja, lort. Det var forkert. Du sagde du for tidligt. Jamen, jeg bringer til mig. Jeg brækker alle Okay, vi tager den forfra. Nej. Jeg skal ikke på tænder. Vi tager det fint. Vi står